God aften og velkommen til TV2 News. I aften er vores tema Grækenland. God aften. God aften og velkommen. Tak. Og hvad er det, du vil fortælle os om i aften? Altså i aften vil jeg gerne fortælle jer om Grækenlands økonomiske situation og ligesom tilstand. Vi skal se på de udfordringer, de har været igennem og hvordan de står i dag. Ja, og først så vil vi se lidt på BNP'en med de faste priser. Og her kan man se udviklingen i den samlede produktion, altså BNP'en. Og ude på tallene, så kan man se, at frem til år 2008, så har de en god økonomisk vækst. Og det var så indtil, at finanskrisen ramte Grækenland i 2008. Ja, og hvis vi aflæser den økonomiske vækst, kan vi se, at Grækenland i 2008 har en BNP-vækst på 0,2%. Eller minus 0,2%. Og hermed så rammes Grækenland altså af en lavkonjunktur. Og da Grækenland blev ramt af finanskrisen i 2008, så blev de nødt til at skære ned på alle de offentlige udgifter. Herunder måtte de blandt andet skære ned i de ansattes løn, og desuden måtte man fyre rigtig mange ansatte. Og det var selvfølgelig rigtig hårdt for Grækenlands befolkning. Og da man blev nødt til at fyre mange, så fik folket også mindre penge til at forbruge for. Og på samme måde så begyndte mange at spare og holde på sine penge, og man ønskede derfor ikke at bruge sine penge i samfundet. Ja, og hvis vi også kigger lidt på arbejdsløsheden i procent, så kan man se, at den har altid været forholdsvis høj. Og man kan se, at i 2009 og 10, der begynder den at stige rigtig kraftigt. Og hvis arbejdsløsheden er høj, så betyder det, at væksten er lav, og det betyder, at forbrugerne derfor ikke vil bruge deres penge, så deres forbrug er rigtig lavt. Eksporten den faldt over også rigtig meget i år 2008, trods finanskrisen. Man kunne se en rigtig kraftig nedgang, og det har selvfølgelig også indflydelse på arbejdsløsheden. Og når der skal produceres mindre, så bliver virksomhederne også nødt til at fyre medarbejdere, da der bliver mindre at producere. På samme måde så falder eksporten også, når den lides under den globale finanskrise. Når Grækenlands handelspartnere har økonomiske problemer, så køber de heller ikke lige så meget udefra, og det skyldes det kraftige fald. Krisen har også gjort, at Grækenland i år 2008 er faldet kraftigt. Man importerer også mindre, når den generelle efterspørgsel falder, når købekraften falder. Ja, og så kan vi se på Grækenlands offentlige finanser. Vi kan se på deres indkomst i forhold til deres offentlige udgifter. Og indkomsten er lavere end udgifterne, og det vil så være negativt, fordi at de bruger flere penge, end de rent faktisk har. Man kan også se, at nettogælden er stigende, og når deres import er større end deres eksport, så bliver Grækenland nødt til at låne penge, og dermed vil deres nettogæld konstant stige, indtil der kommer en balance mellem de to ting. De to poster, ja. Og Grækenland har altid været kendt for, at de har en stor nettogæld, som er rigtig høj. Men når man skal betale af på en gæld, og man ikke har penge, så er man nødt til at optage lån, og derfor så kommer der renter på, og så bliver den ved med at stige. Ja, okay, super. Grækenlands betalingsbalance kan vi også se, den har rigtig uacceptabel her i 2008 på grund af finanskrisen. Det er den faktisk også i 2007, hvor den allerede rammes. Og det viser at Grækenland har en rigtig dårlig konkurrenceevne under finanskrisen. Det er dog blevet bedre, kan man se, her igennem årene, men den er jo stadig ikke helt god i forhold til f.eks. Danmark, som vi senere vil sammenligne med. Men den skal i hvert fald forbedres, før man kan sige, at den er rigtig acceptabel. Ja, og så har vi også, hvor vi kan se den effektive efterspørgsel, som bestemmes ud fra 4 komponenter. Det er altså offentlig forbrug, privatforbrug, investeringer og eksport. Ja, og vi kan jo se, at det offentlige forbrug det er faldende. Det samme er privatforbruget og investeringerne. Vi kan dog se, at eksporten den er stigende. Så det er en begyndelse på, at de får en effektiv efterspørgsel. Og de her data, det har vi fået ud fra vores data fra før, hvor vi hernede kan se investeringerne, som vi har fundet på statistikken. Og heroppe kan vi så aflæse tallene. Så vi kan se, at de har ikke en effektiv efterspørgsel endnu. Ja, og her har vi så Danmarks økonomiske nøgletal, og det er jo selvfølgelig meget spændende at sammenligne dem med Grækenlands, fordi de er jo meget forskellige. Og i forhold til Grækenland, så er Danmarks inflation i hvert fald mere stabil. Den har vi her. Ja, lige præcis. Tak for hjælpen, Amanda. Den er mere stabil og mere vedvarende. I Danmark har alle prisændringerne en stigning mellem de 2-3%, og der er den jo i hvert fald acceptabel. I Danmark kan man også se, at udviklingen i arbejdsløsheden er på et meget lavere niveau. Vi kan se, at den stiger dog her i år 2009, og 10, og 11 og 12, og den falder dog lidt i
2015, men den er i hvert fald meget mere lav, end den er i Grækenland, og det er jo en positiv ting. Undskyld, seere. Ja, og hvis man også ser på arbejdsløsheden her fra 2008 til 2009, så stiger den, og det gør den helt frem til 2010 og 11. Men det er slet ikke intet i forhold til Grækenland, som har helt op til 3 gange højere arbejdsløshed end Danmark. Og sammenlignet med Grækenland har Danmark med den offentlige nettogæld, så har de en langt mindre nettogæld. Selvom når man snakker her i Danmark om, at vi har en høj gæld, så er det slet intet i forhold til, hvad de har i Grækenland. Hvor så langt lavere. Tusind tak for i dag. Tak fordi jeg måtte komme. Det har været super spændende at analysere de her forskellige nøgletal. Så jeg håber i hvert fald, at jeg kan komme igen en anden dag og fortælle om, hvordan det er gået fremover. Det tror jeg helt sikkert. Tak for i aften. I lige måde. Og i næste uge, på næste mandag, så fortsætter vi med at se på, hvordan Italien har med deres økonomiske udfordringer. Så tak for i aften. Hvad var det, du skulle sige? Tak for i dag. Okay, så Skal jeg dreje? Ja. Ikke smil for mig. Nej, det kan jeg ikke. Ej, men det skal jeg ikke gøre, nu så man det. Ja, se, det ved jeg jo godt. Det må godt